tøjtal. Kom ud på fløjen, Sune! Sune ud på fløjen, så du får noget bredt i! Er du klar, Nino? Hey, venne! Kom her. Når vi er undertal, skal du bare være skidt i på fløjen, så du får noget mere plads til at køre på, ikke? Kom igen. 6, 3, 2, 5. Hey, vend om! Jeg skal vi afvise mere hernede, gutter. Kom nu ned i forsvaret. Og Simon! Stadig, der mangler slip bolden. Slip bolden, kom med. Kom nu med, Simon. Nej, ny overtal. Balle! Godt lavet, Balle! Mathias! 11! 11 væk. Kom nu lige hernede, gutter! Kom nu ned, forsvarer! Bak her! Bak herovre! Sune og Hås, dele herovre, ja. Snak sammen. Godt dækket! Dækket, Sørensen. God takling! I undertal! Samle! Og slip! Hey, kom nu, de mangler 2! Ja da! Godt straffet, Hedegaard! Det er godt til den, Hedegaard. God sikkerhed. Videre igen hernede i forsvaret, gutter. Kom nu! Stadigvæk følger med i boldsiden, ikke også? Og så må vi ikke beskytte, at han trækker Normers. Var det et papir, der lå derinde? Plaster, ikke også? Ja. Jeg vidste ikke, at du så det. Det så godt, det var i. På plads! Nye overtal! Sune, du ligger pres ud af mod 1 og 2. Mathias kørte den nu igennem. Kom nu, på plads 6-0. Tæller rigtigt. 2 stregspillere. Og dækket. Rolig, Hedegaard. Kom plads igen derinde. Kom. Hedegaard, ro på. Videre derinde. Kom bare, tag den med her.
Kom, de er ikke på plads. Kom Så der, er kom der. en. Dem godt komme for. Ja, det er godt, Salin. Det er overskud, Jørgen. Hey, kom nu hernede, forsvaret. Kom nu hernede. Tempo op i den, drenge. Indspil. Kom nu med. Kontrol over sin egen krop for middag. Nej, heller ikke med, han også så ikke. Hey gutter, det er hernede. Kom med, Hedegaard. Kom nu hernede, forsvaret. Han må ikke køre udvendigt på dig. Ej, for nemt. Rolig, gutter. Lad nu være med de pjat-ting her. Kom igen. Nej, jeg skal ikke have det. Nej, ikke. Jørgen. Kom nu igen hernede, gutter. Bliv nu inde i det forsvaret, gutter. Bliv nu inde i det forsvaret, så stød den op, når det kommer. Afsted! Ja da! Godt, Jørgen. I skal sgu blive stående derinde, og så flytter jeg med omkring den stregspiller. Og så skal I få snakket herovre, den gerne bliver udvendt på, ikke også? Ja. Hvor på den gang kører med op. Jeg er sikker på, at det er rimelig svært. Ja, kom bare. Rolig, skift dig. Så vi ikke har stor plads til at lægge ud af. Få lige Ralle med i kampen. Det er jo det, som vi snakker om. Jeg bakker den spejder ind bag. Den er svær at løse. Ja. Og så skal vi prøve, at det ikke lige trække en skridt for langt frem, så får den mere plads at løse. Men det så løser vi den meget udmærket. Man kan sige rent luftmæssigt, at vi i hvert fald lige godt med. Jo. Det er sgu ikke lykkes. Det er tæt på meget. Op ad den! Jeg spiller noget ind af! Rolig. Så skal vi have en spil op og stå igen, gutter. Men vi mangler lidt nede i forsvarsdelen der for at afvise til betragtningen også. Fra Ingersmækkig har vi fint ved jo. Og forfra, vi bygger op igen, udmærket! Det er der, man skal have sin dribling. Styr alt for hurtigt. Lidt mere tålmodighed, drenge. Nu er vi nødt til lige her. Hey! Nu skal vi have tålmodighed, gutter, ikke? Og spil, når de chancerne kommer. Bolden gør arbejde. Kom igen. Samle.
Husk, du går ud og tager fløjen ud ind på bakken, ikke også langballe? Ind og køre på kanterne. Og vi nu kommer ind igen, skal vi have sammen. Godt taget, Sten. Samle. Du samler på 13, ikke også? Rolig, Valle. Ud på bakken, langballe. Så har du lov til at køre færdig nu, ikke også? Du har lov til at køre færdig nu, ikke også? Kom nu ind igen, gutter! Vi skal vinde den her nede! Skyld jer ned boldtiden! Boldtiden! Igen rundt med bolden, når baksene kører på! Brug noget tid. Rundt med bolden igen! Rundt med bolden igen! Rundt med bolden! Tålmodighed! Rundt med bolden! Det er rigtig godt kørt, Sune. Det er flot kørt på. Er det enten eller der? Er det ikke enten eller der? Straffe eller ingenting? Straffe eller ingenting. Sune, det er rigtig godt. Stille og roligt igen, ikke også? Bare rundt med bolden nu. Det er fint til at køre nu. Det er meget mærkeligt op på plads. Det er jo samtidig forbi. Der er stadig fat i. Det er godt kørt på, som kører på ham i bakken. Han når ikke op, det der sker. Jeg er klar igen. Simon også. Det er også fuldstændig åndssvagt, det der. Kom igen, kom hjem! Fisker! Fuldstændig godt! Fuld hold igen! Kom aftale ind over midt! Aftale ind over midt! Godt set, dommer. Sune, skal du have 2 minutter, Sune? Det var 2 minutter. Kom. De 2 minutter, så er jeg klar igen til sidst. Det er min afgørelse. Gejs på igen og ned på forsvar. Kom så! Kom op igen, forsvar. Kom nu! Så kan vi tage dig for fejltræning, siger. Det kan vi også tage. Og selv vælge. Vi går stærkt i hånden. Du kan bare tage ham for fejltræning, så er det ikke klart, at det er ikke. Han synes, det er ikke stor fremtræning. Det skal bare have på. Nej, men er du inde med nogen? Vi bygger op igen. Fløjne. Simon, fløjne eller vores rundgang.
Godt shit. Sådan, Sten! Stadigvæk. Aftaler! Og dækket! Og dækket! Hey, kom nu med hjem, gutter! Stik op! Kom igen. Og klar igen. Ja, du holder bare den her pause, den her kamp. Lykker! Sammen igen. Snakke, drenge, snakke! Kom ned, kom ned! Godt se, Sten! Og rolig! Prøv så at sætte dig op, Simon, ikke også? Hvad? Jeg er ikke foran den. Simon, sæt det nu op. Kommer der en udvisning? Det kan ikke være ham, der løser. Ny overtal. Ny overtal. Hey, nu kører vi ny overtal. Og Tommy, du holder afstand, så de ikke kan gå imellem afleveringen på Mathias her derovre. Er du med? Ralle, kom lige her. Ja. Og HC, så skal vi hjem af nu, ikke også? De skal ikke have de biler nu. Kommer jeg ikke hjem af, eller? Jo. Ja, det mangler vi lidt på Danmark, så de løber deres kontrakt også. Vi mangler på et kontrakt på det første side. Jeg har sagt til dig, at vi skal bare ikke komme hjem af. Du sagde faktisk hurtigt, at nu skulle han komme hjem af. Ellers er det totalt godt. Ja, Så var den første gang. Kom lige gang. Vi skal hjem med på den første bølge der, ikke? Jeg har ikke holdt min nakken med. Der der! Mathias frem. 11. Hey, kom nu lige her, lytter. Kom nu! Kom nu, gutter. Det er nu en gang, der ligger overtøjet, gutter. Kom nu! Og der mangler en målmand, når vi får bolden!
han ikke, gutter! I forsvarer! Godt spillet, før! Mål er frit! Mål er frit! Mål er frit! Rolig! Rolig! Løb! Kom nu med! Fuld hold! Og vi sætter op igen! Hey, vi kender den nu! HC! Cook Special! Så hjælper vi dem lige, gutter, ikke? Og så klapper vi også lige herovre. Der er ikke nogen af hænger, det Vi skal være opmærksomme igen på alle de bysituationer, der sker ind over midten, gutter, ikke også? Og takke dem af. De kører ind over midten hele tiden. Vi har ikke rigtig på den. Vi har ikke kørt dem igennem endnu overtalt. Nej, men så det er egentlig ikke for mig, du går galt i overtalen, vel? Altså, det var bare, at jeg smider ud før hans afslut, og han så skal ud med det samme. Ja. Det er jo bare sådan, det er fordi, nej, overhovedet Sule har tur ikke over på bakken herovre. Han skulle have noget luft, og så skulle du ind og spille der. Hey, gutter, kom han her! Fortsæt her! Sule på ned! Igen! Vi bygger op igen! Først tempo i bolden! Hvad så? Simon! Den hedder den over med langballe rundt. Godt set, Sørensen. To mål, ikke? Mere, så vinder vi. Bare et nu, så Jeg vil give dem de stående mål. nej. Hey, kom nu hjem her, gutter! Vi løber ikke nok i bunden her! Kom nu hjem! Turløbende, ikke? De løber stærkt fløjene, ikke også? Dem tager du i første bølgen hjemme af. Til begge helt her.
Du vipper sig ned, så falder han bare ud. Godt spil! Godt lagt ind op hos Krabber. Pose, det er godt udnyttet. Godt spil i balle. God nok, videre. Det er ikke ret tit, det bliver fløjtet. Sammen! Kom her, Sune, kom ned! Kom her! Hey, Benne! Skål! Holy! Ja, nu! Ja! Det er godt løbet, Jørgensen. Langballe, kom du fortsat overvej her, det herovre, det sker. Mathias, kom fortsat herovre, det herovre, det sker. Det er omkring 13, det kommer. Ja, strand i! Bak herovre! Hey, det er vigtigt, vi vinder den her, gutter. Det er den, der afgør det. Hey, der er andre en, gutter. Fornuftig angreb. Så Sten, er du okay? Simon, du skal være spilbar. Jan, Mathias, kom igen! Godt! Vi skal lige have tørret en. Langballe, kom nu hjem! En gang til at springe på det. Hey gutter, den her bold, den her Lige midt i cirklen der. den her bold, og så ro på dernede, drenge. Kom nu. Og vi skal ikke heroppe, kom så, Jørgensen, vi har bolden bagop. Ja, springe. Hey, lav nu frikast. Lav nu frikast dernede, det er tiden, der går nok. Gutter, ikke også? Lav nu frikast derinde. Kom nu, fokus forsvar. Den her. Så pakker vi os ind over midten. Kom nu, hey, kom nu. Hey, der er nu opmærksom derinde. Der kommer en hurtigt skud nu, gutter. Jeg er nu derinde. Er du klar på den bold, der kommer? Skynd jer nu med at sige der. Og Langballe, vi pakker nu, ikke også? Der er opmærksom, de aflever bagom. Hey, er helt klar, gutter? Ikke for langt, kom
Rolig! Vær klar til at løbe uden bold! Løb uden bold! H.C. også! Slip bolden og løb uden bold! Slip nu bolden, så vi ikke står stille! Ja! Kommer! Vi lukker stadigvæk til sidste bold og løb, gutter! Kæft for, de ringer til det kommer op derinde. Kæft for, de ringer til det kommer op derinde. 5 søn, vi skal lige have en mere! Kom, gutter!